Kasper og Jonas, godt at se jer igen. I lige måde. Og til jer derude, velkommen til en reunion for Uran-podcasten, den gule kage. Vi har lagt stille i en periode. Det har vi egentlig gjort, fordi det her det er jo en frivillig indsats. Og og vi har ikke egentlig sådan helt kunne fornemme, om der var efterspørgsel på det, vi nogle gange sidder og laver. Men flere af jer har meldt ind, at I godt kunne tænke jer at høre lidt om de her Uran-aktier igen, og ved du hvad, nu tager vi og sætter sammen, og så ser vi, hvordan responsen er, og så finder vi ud af, om vi skal genoptage på mere fast basis igen. Så ja, velkommen til alle sammen. Det er som sagt en Uran-podcast. Kasper, Jonas og jeg har været med i det her siden 2020, sådan samlet set, og har efterhånden prøvet lidt af hvert, hvad det kommer til den her sektor. Så i dag der vil vi kigge lidt på, hvad status er på Uran-sektoren, Uran-markedet, hvor vi er henne på diverse aktier. Hvad det er for nogle katalysatorer, vi kigger ind i. Så vi tager egentlig bare lidt temperaturen på Uran-markedet den 17. januar 2024. Og ja, det her det er som sagt ikke investeringsråd. Det er 3 gutter, 3 amatører, der sidder og giver indspark til, hvad det er for nogle Uran-positioner, Uran-overvejelser, de selv sidder med. Så hvad I end foretager derhjemme, så husk lige at lave jeres egen research. Og ja, lad være med at klandre os, fordi at, det kommer ingen vej med. Men skal vi ikke bare ud i det? Kasper, Jonas? Der er sket lidt det sidste stykke tid. Vi har fået en god start på året. Hvad siger I til det? Ja, det må jo sige, at vi er kommet ret flyvende fra start her i 24. Altså for lige at skrue tiden lidt tilbage, så havde vi den her peak sidst 21 og start 22, hvor der virkelig var et kæmpe stort rally i Uran-aktierne. Efterfølgende så har vi så været igennem en ret lang konsolideringsperiode på cirka 1,5 år. Man kan jo godt kalde det lidt en ørkenvandring, en lang kedelig periode, hvor mange af aktierne efter den peak faldt ret kraftigt, 40-50% over en bred kam. Og derfra det næste 1,5 år, det var meget sådan et skridt frem og et skridt tilbage, følte man ikke også? Der kom nogle stigninger en gang imellem, og de blev så efterfølgende annulleret af fald. Der var lidt surt stemning i det generelle marked med alt det her med inflation og rentestigninger. Så det var en meget lang periode, hvor hvad sker der ikke snart noget med det her Uran, som jeg snakkede om, den investeringscase. Og så tror jeg, at det er i starten af september deromkring, hvor der begynder og tingene begynder at røre på sig med spotprisen, som vi følger ret tæt. Spotprisen havde en længere periode ligget på omkring de der 50-60 stykker. Og så i september begynder der ligesom at ske noget. Den begynder relativt hurtigt at komme over de 70. Og også månederne efter 80, så slutter så året på lidt over 90, hvilket var en ret stor move, kan man sige også. Og så her i 24 er det bare fortsat, og dags dato tror jeg, vi er oppe omkring de der $105-6. Og det er brudt igennem 100 af en ret stor milepæl. Og det er sket ret hurtigt. Vi har set daglige stigninger på flere dollars, så det har vi ikke rigtig været vant til før. Der har det meget været sådan noget med få cents, hvis der skete noget. Så ja, der begynder at komme gang i sagerne nu i Uran, så det er super spændende. Ja. Og det er jo ingen hemmelighed, at da vi startede vores eventyr, der var vi alle sammen enige om, at når vi ramte 100, så var vi over alle bjerge, så havde vi solgt. Og det, Jeg tror i hvert fald, vi snakkede om en exit-strategi, vi prøvede at diskutere dengang, at når vi begynder at nærme os de 80-90, så skulle man måske overveje at skalere ud. Og den exit-strategi, den har vi lagt til side, fordi aktierne har jo ikke rigtig nået det niveau, som vi måske havde forestillet os der for nogle år tilbage. Vi havde nok forestillet os, at de ville være højere på 80-90, end hvad tilfældet er. Og det meste af sidste år, selvom uranprisen begyndte at stige ret markant, så fulgte de fleste aktierne ikke rigtig med op. Man havde et indtryk af, at der var et gap. Det var mere de her større market cap som Cameco og Sprott Uranium Trust, de har klaret sig fabelagtigt. Altså hvis man bare nærmest har holdt sig til de
lidt lower risk aktier, så har man jo klaret sig fremragende. Og vi har jo valgt at tage lidt højere risiko ved at investere i nogle af de her aktier, som har højere risk, men også forestiller os højere belønning, ved at de vil være mere følsomme over for uranprisen, så at de vil give kraftigere udslag. Og det har vi ikke rigtig set i 23. Her i 24 er det så kommet rigtig godt fra start, de her lidt mere, hvad skal man sige, developers og explorers og så videre, så de er ved at komme efter det. Så det bliver spændende at se, hvordan de klarer sig også over de kommende måneder. Kan vi trække trådet tilbage til det sidste bullrun? Det kan vi jo godt forstå på den måde, at der så vi jo også i perioder, at spotprisen, altså prisen på uranen, løb hurtigere end aktiekursen i diverse selskaber. Altså det er ikke unormalt, det er i hvert fald set i tidligere bullruns, at prisen stikker af, før at aktierne gør, så der kommer en forskydning, og så skal aktierne på bagkant hente nogle af de her procentuelle stigninger, der kommer, og det kan være, det vi ser nu. Kasper, kan du ikke lige, du er god til de her ting i forhold til langtidskontrakter og spotpriser. Der sidder nok nogen derude, der er nye i det her. Kan du ikke lige prøve at komme med en kommentar til, hvad er det, den her spotpris, den er, og hvorfor er det, vi til dels følger den, men i sidste ende måske egentlig er allermest interesseret i de her langtidskontrakter, der bliver skrevet sådan lidt mere bag facaden? Jo, altså der er jo, spotprisen følger jo historisk i hvor mange, altså de der langtidskontrakter, der bliver signet, og til hvilken pris. Det er det, vi så i sidste under, altså 2006-7. Der begyndte utilities, det vil sige dem, der driver atomkraftværker, at signe og lave langtidskontrakter flere, og så med et lille sådan lag time, så begyndte spotprisen så at stige, og det er det, vi ser i sidste år, det vil sige 23. Der blev omkring 160 millioner pund i sidste år i 23 har hele verdens, altså dem, der driver atomkraftværker, har de signet langtidskontrakter for. Og det er jo det højeste siden Fukushima, så det er jo nærmest et helt årti siden, at det har været på sådan et niveau. Og det forventer man jo så, at det vi så under sidste bullrun, så begynder spotprisen også at stige, og det har den så også meget voldsomt gjort. Men der er også en forskel fra i dag og så til sidste bullrun der i 2007-2008. Det var jo dengang, der var jo altså oversupply, der var for meget uran i markedet i forhold til efterspørgselen, så prisen steg voldsomt i 2007, og så faldt den lige så hurtigt, som den gjorde igen, og det var jo fordi udbud og efterspørgsel, det mødtes, så der var jo ingen grund til, at den skulle holde sig deroppe. Og det er jo forskellen til den her gang, at der er jo kæmpe sådan supply deficit, der mangler jo, det er lidt svært at sige, men måske 40-50 millioner per år, og så i forhold til hvor meget der bliver produceret, i forhold til hvor meget der skal puttes ind i reaktorerne. Så hvis man tænker, om løbet er kørt, så kan man jo kun sige, at altså, der er ikke noget, der tyder på, at prisen falder igen, fordi der er jo så kæmpe stor efterspørgsel, og udbud, det kan på ingen måde følge med. Så prisen burde jo ikke kunne falde, før de to, altså udbud og efterspørgsel, det mødes. Og det er jo ikke noget, der, altså udbuddet kan ikke ramme efterspørgsel før mange år, fordi det tager mange år at få en ny uranmine i drift, og der er ikke særlig mange, der er sådan på tegnebrættet, man kan jo regne ud, dem der er, og hvor meget de vil producere, og hvor meget vi stadigvæk mangler, og det kommer ikke til at, altså udbud efter spørgsmål, det mødes ikke før mange år. Så alt tyder på, at prisen den vil enten stige, eller i hvert fald holde sig på det her niveau i mange år. Ja, det vi håber på, satser på, hvad man nu skal sige, det er jo, at vi kommer derhen, hvor at efterspørgselen på den uran, der er tilgængelig, den simpelthen skubber prisen op på et niveau, hvor det kan blive rigtig, rigtig højt, og de miner, der så er i stand til at producere, eller har noget liggende, de kan lave nogle kontrakter, der gør, at det bliver rigtig rentabelt for dem, og derfor kommer til at tjene en masse penge. Og det er jo en sjov sektor at følge, det har man også set, når man trækker trådet tilbage, altså selv lavkvalitetsprodukter, eller miner og selskaber, de løftes jo med op tit og ofte, så det kan godt være en svær sektor at navigere i. Ja, vi er jo ved at have en spotpris nu, der incentiverer stort set alle miner nu. Altså nu kan det betale sig for stort set alle miner at igangsætte konstruktion af deres miner. Før, da vi lå på de der 60-70, det var ikke helt nok for eksempel flere af de afrikanske, fordi de har så low grade.
de har brug for en højere pris for at få noget profit ud af deres produktion. Men med 90, 100, 110 i det område, så begynder det også at give mening for dem. Men de er jo ikke i gang med at bygge deres miner endnu. Flere, altså dem, der er længst fremme, er nok dem, der hedder Global Atomic i Afrika. De er så småt gået i gang med at konstruere deres mine. De er ved at få deres finansiering på plads. Og det der standarden i industrien, det er cirka 2 år. Det tager 2 år fra man sætter spaden i jorden, til man kan producere uran og sælge det kommercielt. Så det er det, man skal regne med. Og flere af de andre afrikanske spillere, Bielo, Bannerman, Forces og nogle af de andre der, de har jo ikke engang fået deres finansiering på plads endnu. De har ikke taget en beslutning endnu om at bygge deres miner. Så der kommer ikke noget supply derfra før tidligst, måske 2,5-3 år. Så kommer de på banen. Men her sådan short term, der er bare ikke den store supply tilgængelig. Vi kan se spotmarkedet er meget tyndt. Der er næsten ikke noget tilgængeligt materiale. Der skal ikke særlig meget til, før spotprisen stiger ret markant. Det er ret små volumener, vi har set i spotmarkedet. Det er ganske små ordre, der skal til for at skubbe til prisen. Og selvom uranprisen er at sige, at den stiger til 150 eller 175 eller noget den stil, der er ikke nogen sådan haner, man lige kan dreje på, og så kommer der en masse uran ind, fordi det er ikke rigtig tilgængeligt. Det virker til, at de store producers, Cameco og Kazatomprom, de er relativt udsolgt over den kommende årrække. De har ikke en masse ekstra produktion, de bare kan sælge ud af. Og som sagt, de nye miner, jamen der er ikke særlig meget på vej lige nu. Der er lidt, der starter over USA her i 24, som er lidt i småtingsafdelingen. Så er der NextGen har en meget stor lovende mine, men der går formentlig 5 år mindst før den er op at køre. Så ja, der er et supply gap her, og der er ikke særlig meget supply response, der kan komme ind, selvom priserne stiger. Og nu, undskyld Kasper, kom bare. Jeg vil lige nævne BHP, som er dem, der har den her kæmpe store kobbermine i Australien, som var en af de største, ja, det er den største sælger i spotmarkedet gennem mange, mange år. Alt tyder på, at de holdt op med at sælge i spotmarkedet og er begyndt at sælge langtidskontrakter. Det var derfor, man så, at spotmarkedet det ligesom tørrede ud, at der simpelthen ikke var særlig meget til salg mere, og det var så det, der var med til at starte med det pressede prisen op i spotmarkedet. Ja, og vi har lige Kazatomprom, verdens absolut største producent over i Kazakhstan, har for nylig meldt ud, at de rent faktisk ikke er i stand til at nå deres produktionstargets for 24 og 25. Så det er jo ret betydningsfuld nyhed, at verdens største producent har problemer med at komme op på det produktionsniveau, de har estimeret, de gerne vil nå. De prøver jo for tiden at rampe lidt op i deres produktion. De har signeret en hulens masse kontrakter, primært til Kina og så videre. Men verdens største producent har problemer med deres produktion. Og det er jo ret voldsom nyhed. Vi ved ikke helt præcis endnu, hvor store de problemer er. Jeg tror, de kommer ud med noget årsregnskab omkring 1. februar og et conference call, så får man noget mere information der. Men det er alligevel ret signifikant, at de allerede nu informerer markedet om, at de når ikke deres mål. Specielt taget i betragtning af, at de ikke når deres mål, det kan jo være ret stor betydning, fordi at hvem ved, om de har skrevet kontrakter med nogen, der forventer at få den uran, som de ikke får produceret. Altså, det tyder langt hen ad vejen på, at de egentlig har skrevet kontrakter på mere, end de egentlig kan producere. Så den uran skal muligvis findes et andet sted. Og det er også derfor, vi de miner, som ligger længere nede i kabalen, som ikke producerer endnu, som måske engang er begyndt at gå i jorden nu, vi er approached så småt, fordi at den uran, der måske skal bruges fra 26, 27, 28, altså på de her lange kontrakter, som kraftværkerne også laver, det skal man have sikret sig allerede nu. Nu sidder der muligvis nogen... Frygten, der har lidt været, altså et af hovedargumenterne imod den her investeringscase har jo været det her med Kazatomprom, om de kan
de kan flotte markedet med uran. De kan bare rampe op så let som ingenting og smide en masse ekstra millioner pund ud på markedet. Og det ser vi så nu, at det har de ganske store problemer med. Vi hørte jo også fra Cameco, som jo er verdens anden største producent i Canada. I sidste år meldte de jo også ud, at de har sat et eller andet mål, hvad de regner med at producere i 23, og det meldte de så ud, at det nåede de ikke, fordi de manglede simpelthen kvalificerede folk til deres mine. Så de har jo også signet kontrakter til et eller andet vist beløb, så hvis de ikke producerer det, så skal de jo nok højst sandsynligt ud og købe i spotmarkedet, ligesom Kazatomprom nok skal gøre, hvis de mangler, og det er jo bare endnu med til at presse prisen endnu længere op, hvis der ikke er særlig meget til rådighed i spotmarkedet. Og det er jo lige præcis det, vi har set i spotmarkedet. Altså prisen, der bliver presset op, er netop måske Kazatomprom og, Cameco i forhold til indfrielse af kontrakter, de har lavet. Og vi vender jo tilbage til noget, eller rammer ind i noget, som mange har sagt tidligere, af de her direktører fra nogle af de store miner, som siger, at prøv at høre, den her sektor, den har lagt stille i 10-12 år. Altså det mandskab, der var tilbage i 7-8-9 stykker, de laver noget andet nu, de er pensioneret. Så hvor er det, vi får den kvalificerede viden? Altså der er rigtig meget know-how, der er taget ud af den her sektor. Og det her med at bygge en mine i Athabasca oppe i Canada eller i Afrika et eller andet sted, det kræver altså noget. Andet end bare at tegne en tegning på et stykke papir og få nogle minetilladelser. Det er nu, det begynder at vise sig, hvem der rent faktisk kan finde ud af det, og hvem der løber ind i problemer. Og når verdens 2 største producenter muligvis løber ind i problemer, hvorfor skulle det så ikke også kunne ske for nogle af dem, der ligger længere nede? Jeg har lige et spørgsmål, drenge. Det er jo, at der sidder muligvis nogen derude og tænker, når jeg kigger på en graf, det er fint nok, de sidder og siger, uran, ej, var det godt, og var det fantastisk. Når jeg kigger på en graf, og Jonas han nævnte en, der hed Global Atomic, så kan man jo kigge på den og sige, okay, den er gået fra 0,4 op i knap 4 nu, altså 10 gange pengene. Jeg kan da ikke i min vildeste fantasi forestille mig, at den skal fortsætte. Jeg kan gøre det samme med en Encore, som jeg også ved, der er nogen, der har taget fra 0,1 tror jeg det er, op i, hvor de er nu, altså Energy Fuels fra 1,1 eller andet op i 7, knap 8. De her aktier har taget en rigtig, rigtig stor stigning. Hvorfor er det, at det her det fortsætter? Altså hvad er det for nogle drivers, der ligger og venter rundt om hjørnet, som gør, at vi kan håbe på, at vi måske skal, det ved jeg ikke, have 100, 200, måske 300% mere, hvem ved? Hvad kigger vi ind i? Det primære, altså dem der kan producere, der er det jo indtjening, der er forskellen fra altså i morgen og så før i tiden. Alle de firmaer, som vi har fulgt, som jo også er stedet, de har jo ikke tjent nogen penge, stort set nogen af dem. De har jo bare levet på at udstede aktier, og nu er de så flere af dem regner med at gå i produktion snart, og spotprisen er tårnhøj, så de går jo fra ikke tjene nogen som helst penge, til de pludselig at tjene styrtende med penge, for eksempel i 24. Og det kan jo ikke andet end at påvirke aktiekursen positivt, når du har firmaer, der ikke tjener nogen som helst penge, og så lige pludselig så vælter det ind med penge. Det burde jo andet lige gøre det firma meget mere værdifuldt, så vi burde kunne se frem til stadigvæk nogle kraftige aktiekursstigninger, når det begynder at tjene penge, hvilke mange af dem, som vi har i vores portefølje, gør. Ser vi ind i nogle begivenheder her på den korte bane, som måske kunne smide noget brænde på bålet? Altså vi så jo, hvad der skete, var det i sidste uge, da Kazatomprom de kom ud. Altså det er jo en delvis bekræftelse. Og det her med, der var også et rygte ude med, at Cameco, de heller ikke når deres produktionsmål i første kvartal. Altså vi ser, hvad der sker. Altså aktien, de skyder i vejret, og nogen er op med 30-40%. Ligger der noget i pipelinen på den korte bane, der kan få aktien til at stige? Ja, det er jo det, som du nævnte med Kazatomproms regnskab, at det, hvis de har meldt ud, at de ikke regner med at ramme det, og hvis vi ved ikke hvor meget, men der går nogle rygter i markedet om, at de bruger en undskyldning med, at de mangler saltsyre, det er derfor, de ikke har kunne producere så meget, men der går også nogle rygter om, at de faktisk har udtømt deres depoter i jorden, og det vil de bare ikke indrømme. Men det ved vi ikke lige, men det bliver spændende, men det er også conference call, hvad de har at sige. Og så er der jo også noget i USA, i begge kammer i deres regering, både demokraterne og republikanerne, vil nok højst sandsynligt stemme for et forbud mod import af russisk uran til
USA er jo en af de største, hvad skal man sige, forbrugere af, eller dem, der producerer mest atomkraft af alle lande i verden. Og de får omkring 50% af deres uran fra Rusland. Og alt tyder på, at det er bare et spørgsmål om, der er også nogle forskellige kamre i den amerikanske regering, som kan godkendes. Det lidt indviklet, men alt tyder på, at altså både republikanerne og demokraterne er begge vil stemme for, at på et eller andet tidspunkt, så kommer der så vil de sanktionere russisk uran. Og så skal alle de reaktorer, der er i USA, ud og finde vestlige miner og producenter. Ja. Og det, altså markedet er jo allerede udsolgt, kan man sige, så det vil jo skabe, jeg kan slet ikke forestille mig, hvordan de har tænkt sig at fremskaffe det, men når man forventer det kan fra nu af og så til en gang i marts, inden den tid, forventer man, at det vil stemme for, og så er det bare lige Biden, der skal skrive under, og så er det ligesom trådt i kraft. Ja, der ligger en kantlem i den aftale der, forstået på den måde, at amerikanske kraftværker kan fortsætte godt, lave aftaler med russiske, leverandører af uran, ud fra devisen om, at det skal være kritisk, på kritiske vilkår. Men der er bare lige det arbejderbej, at hvis et amerikansk kraftværk gør det, så skal det, så bliver det officielt. Og der er næppe mange amerikanske direktører, der har lyst til at have sit navn stående på noget, der vedrører Rusland i de her tider, heller ikke selvom det er kritisk. Så jeg tror, vi kommer til at se, og det har vi også snakket om privat i vores egen grupper, at den der forskydning, der kommer til at ske fra, altså hvor er det, de skal finde deres uran fra fremadrettet, altså den går imod Afrika, den går imod Canada, den går imod Australien. Og hvad er det for nogle projekter, der kan aftage noget? Så Jonas, er du med nu, eller er du frosset fast? Jeg er med nu. Jeg kan godt se mit billede, så lidt frosset, beklager. Men en anden ting, jeg tror, vi vil se mere af her i 24, det er strategiske opkøb for kineserne og koreanerne, japanerne og jeg har også Emiraterne og Saudi-Arabien. Det er alle lande, som er begyndt. Altså Kina har jo været længe sat sig ekstremt meget på atomkraftværk, men der er også nye lande, som planlægger seriøst og konstruerer atomkraft. Og de kan godt se, hvad situationen er. De skal have uranlager til rådighed, når de får deres kraftværker op at køre. Så forlydenderne er, at de er på opkøbsjagt, de render rundt og leder forskellige steder. Det kan være Australien, Afrika primært, hvor der er nogle projekter, der snart kan blive konstrueret. Simpelthen for at købe enten hele projekter, eller købe ind i dem, for at få en procentdel af den produktion, der måtte komme. Og de har jo checkhæfterne i orden. De skriver jo bare checken om det 2, 3, 4 milliarder dollars. Altså det er ikke det store problem for dem i forhold til den strategiske værdi, det kan give. Og det er jo noget, der kan sætte yderligere pres også på de amerikanske utilities, fordi hvis de ikke kan få deres uran ved Kazakhstan og Rusland osv., og de afrikanske begynder at blive købt op af kinesere osv., altså hvor skal de så gå hen? Så der kan komme lidt udfordringer for de amerikanske og europæiske utilities. Niger er jo også ved at være lidt et problem for Frankrig. Altså Niger har jo stået for en ret stor del af produktionen til den meget store franske flåde. Men på grund af de her problemer, der har været i Niger det seneste halve år, franskmændene er jo nærmest helt smidt ud nu. Det giver også nogle problemer for Orano, som opererer der. Ja, man kan sige, der findes jo klausuler i forhold til, at lovgivningen i Canada for eksempel er jo, at Kina, altså et udenlandsk selskab må ikke eje mere end 49%, mens det er. Så det her med, at hvor meget har Kina, Indien og Emiraterne lyst til at have bare, de vinder her aktiemajoriteten i de steder, de kommer til at opkøbe, og det kan de i Afrika, som et af de få steder. Så jeg tror 100% der kommer pres på Afrika, hvor de selskaber, der er dernede. Men selvom nogle af aktierne er stadig ret markant, jeg tror stadig, der er en del kød tilbage på benet, for at sige det på den måde. Der er en del potentiale endnu. Jeg tror, der er gode muligheder for, at spotprisen kan stige yderligere herfra. Det er jo muligt at sige, hvor højt. Det bliver ren spekulation.
Men man skal forvente fortsat volatilitet, som det hele tiden har været tilfældet i uran. Altså i næste uge kan aktien have faldet med 20%. Altså det vil være en helt normal situation. Hvis man investerer i uran, så kender man alt til det. Så man skal være beredt på, at det er meget volatilt. Nu er det gået pænt op i en periode. Lad os se, om det bliver kølet lidt ned over den kommende periode, eller om det fortsætter op. Ja, der starter en rebalancering fra en af de 2 uren ETF'er nu her, så vi kigger jo ind i, at det ikke i næste uge den starter. Så der bliver jo solgt ud af nogle af de tunge navne for at give plads til nogle mindre, så der kommer helt automatisk et frasalg i nogen for at skabe et opkøb i andre. Men det er en god pointe, Jonas, for dem, der er nye i det her. Så hvis man spekulerer eller går ind i aktier, hvor de potentielt kan stige 100-200%, så må man også forvente, at de kan rykke kraftigt opad, men de kan også rykke kraftigt nedad. Altså der er frugt begge veje i dem her. Men hvad horisont kigger I på lige nu, drenge, i forhold til jeres egne portefølje? Ja, altså jeg regner med at tage 24 med, og så ser hvordan det kommer til at gå, og så tager den derfra. Så det er svært, og der kan ske mange ting. Altså det kan gå meget hurtigt, så det kan godt være, at man lige pludselig skal tage noget profit, det ved man ikke, så det er svært at forudsige, men altså jeg regner med at holde hele min portefølje, i hvert fald i 24. Ja. Og så se, hvad det sker fremover derfra. Er du enig, Jonas? Ja, jeg er sådan rimelig samme sted. Man bliver selvfølgelig nødt til at følge nøje med i, hvad der foregår, og lige pludselig kan det også gå helt amok, og så bliver man nødt til at vurdere situationen. Man kan sige, hvor vi er henne lige nu i bullcyclen, så tror jeg, vi er i det der, man kalder media attention-fasen. Der begynder at poppe nogle overskrifter op, hist og pist, nu er uran steget markant og alt det der. Men det er stadigvæk mit indtryk, at vi er lidt i niche. Det er stadig lidt under radaren. Altså den generelle investorkreds kender ikke særlig meget til uran. Det er ikke noget, man hører om til familiefesten. Det er ikke noget, pølsemanden nede på gågaden snakker om. Hey, har I set Cameco i sidste uge eller et eller andet? Altså det er stadig relativt meget under radaren af mit indtryk. Men nu hvor vi kommer igennem den her media attention fase, der kommer mere og mere opmærksomhed på det, så vil vi jo se større ryk ind af almindelige retail investors. Det vil jeg tro. Og drenge VI, det her det er jo fuldstændig free of charge, så det er ikke det er ikke noget, man skal gå efter på den måde. Men hvad er jeres forventninger til stigningen i 2024? Det er jo umuligt at forudsige, men altså, jeg tænker, at det er rimelig sikkert, at spotprisen nok vil fortsætte op, sådan, når vi har set, hvor meget, altså hvor lidt der skal købes for, hvor meget det rykker prisen. Og det ved der er mangel. Altså, der er mange firmaer, der skal ud og købe, så jeg tænker, at spotprisen kan stige, og så burde aktierne jo følge med, men at det er svært det er umuligt at forudsige, hvor voldsomt det bliver. Ja. Men I vil være skuffet, hvis der ikke ligger 100% og venter herfra. Jo, altså det var det, jeg spurgte efter. Altså, jeg belært af erfaring, skal man passe lidt på med at have for høje forventninger til uran, med ender med at få en våd klud i ansigtet. Men jeg er positiv eller optimistisk i forhold til 24. Jeg tror, det bliver et fornuftigt år med fortsat stigende priser og også så aktier, men som nævnt en masse volatilitet i den periode også. Altså man kan jo se, hvor hurtigt det gik bare i sidste uge og den her uge. Det har jo været helt, vanvittigt, kan man vist godt tillade sig at sige. Ja. I hvert fald, hvad der skete i fredags og i mandags her i, så... Ja, det var nogle gode dage. Ja, ikke mange sådan dage til, før vi har lavet flere doblinger af vores portefølje i det her år. Drenge, vi er kommet til den spændende del. En gennemgang, eller en benævnelse om ikke andet af jeres nuværende portefølje. Kasper, vil du ikke starte med at fortælle, hvad du lægger ind med? Jo, men jeg har faktisk ikke rørt min... Ja, jeg startede jo i 2020, januar 2020, så har jeg lavet lidt ændringer, men de sidste i hvert fald 2 år har jeg ikke rigtig rørt den. Jeg har ikke
tilføjet nogle, eller taget nogle fra nogle positioner, så det er de samme 7, jeg har haft de sidste par år. Ja. Og vi kan lige tage den fra starten. Jeg har Deep Yellow, som er i Afrika, i Namibia, som er John Borshoff, der har lavet Paladin, der ejer den. Det er lidt svært at sige. Han har ikke rigtig meldt noget, hvornår han regner med at kunne gå i produktion. Så der er nok nogle år fra nu af, før de rammer noget. Der er Lotus, som også er i Malawi i Afrika. De har en mine, der er på maintenance. De har lige meldt ud for et par dage siden, at de regner med sidst i 25, at vil de genstarte produktionen. Og så har jeg Bannerman, min største position, som jeg har sat helt på tingen på. Også i Namibia med Brandon Monroe, der er direktør. Og det er også, jeg regner nok, det bliver nok også, de har ikke gået i gang med at bygge mine nu, så det er jo nok også noget 25-26, at de går i produktion. Men den har vist sig, at det har været den, når det går opad, så er det den, der stiger mest, og det er også den, jeg var nærmest nede med 60%, tror jeg, fra toppen, så det er også den, der falder mest, når det går nedad, men jeg regner med, at det går opad herfra. Så har jeg Paladin, som jo er en gammel kending, også i Namibia, der har en mine, der er produceret før, og de har meldt ud, at de faktisk, der er ikke så mange nyheder fra dem, men de har før meldt ud, at de vil starte produktionen her i Q1 i år. Så der kommer nok snart nogle nyheder, de går nok snart i gang, tænker jeg, for det er i hvert fald det, de har meldt ud. Så har jeg Energy Fuels i USA, som de har jo sat sig helt butikken på Rare Earth de sidste par år, men nu når spotprisen er steget, så er de meldt ud, at de vil starte. Jeg tror faktisk, de er faktisk gået i gang med, at de har nogle forskellige projekter i USA. Jeg tror, det er 3-4 miner, de kan starte op, som de har meldt ud, at de vil, hvis ikke de allerede er i gang, så er det meget, meget snart, de vil gå i gang med at producere for dem. De burde også snart tjene gode penge. Og så har jeg Denison i Canada, som de er nok også langt til produktion. Det er en lidt speciel teknik. Som det eneste, at de prøver at lave det der ISR, hvor de eller syre ned i underjorden og opløse det, og sådan som alt, hvad der er i Canada, det er jo sådan noget, enten er det open pit, eller så er det underground, hvor du graver materialet op. Så det er en helt ny teknologi i det område, så der går nok noget tid før, men det er mange Starlings, der er også mange af de store professionelle fonde, der har Denison som en af deres store positioner. Og så har jeg Boss i Australien, og de har lige meldt ud, at de har en mine, som har produceret før, og de har lige meldt ud, at de er for nogle uger siden, at de genstartede produktionen, så de er faktisk i gang nu. Så de burde også tjene penge nu her i 24. Ja, og jeg kan sige, og min portefølje ramte faktisk all-time high i sidste uge, tror jeg. Så det har været en lang halvandet år, eller hvad det var, at vi fra toppen, eller nærmest 2 år fra toppen, så jeg er kommet op i all-time high igen. Det er godt holdt ud. Ja. Man kan jo kun være tilfreds med den portefølje der. Det er en god diversificering, og nogle stærke navne, så det Jonas, vil du byde ind med din? Yes, jeg har brugt det sidste år på at konsolidere min portefølje, så jeg har skilt mig af med et par navne, og er gået fra, jeg tror, omkring 8 til 5 nu. Og min absolut største position er Global Atomic, som blev nævnt før. Den har også været igennem noget af en omtumlende 23 med alt muligt. Det værste, det var jo her i sommer, hvor der kom det her militærkup i Niger. Det filede lige 50-60% af aktiekursen på få uger. Så der var man lige nede i kulkælderen der. Der var jo reel frygt for investorerne om, at deres projekt ville blive nationaliseret og overtaget af den nye militærmagt der. Det er ikke sket heldigvis. Til gengæld har den nye regering, de har sat ind, udtrykt 100% support. De ser det som et meget vigtigt projekt, som også skal bidrage til landets økonomi fremadrettet. Jeg valgte så i stedet for at supplere op i Global Atomic. Jeg tror, jeg fik suppleret 11.000 ekstra op. De fleste på et rigtig pænt niveau. Og nu er Global Atomic tilbage
til pre-Cube level, og endda også, nu har de også taget en del i det rally, der har været i 24, kommet op på, tæt på 4 igen, så det er jeg rigtig tilfreds med. De 4 andre, det er Energy Fuels, som Kasper også har i USA, og Encore Energy, også en spiller over USA. De er kun i USA, satser også på det her ISR. Det er den aktie, jeg har, som har klaret sig allerbedst procentmæssigt. De har på forår formået at være nærmest ikke nogen hjemmeside til faktisk at starte produktion over USA nu, så de har været vanvittigt gode til at eksekvere og komme ud af stepperne, i modsætning til mange andre, som har været i mange år, hvor der ikke rigtig er sket noget. Så der har jeg 2 amerikanske spillere, og så de sidste, det er så Bannerman og Deep Yellow. Bannerman, som er i Afrika, Namibia, og Deep Yellow, som også er i Namibia, men også de købte jo Vimy op for et stykke tid siden, så de har også et pænt projekt over i Australien. Og de ligger sådan cirka lidt efter Global Atomic, de 2, de kan formentlig starte konstruktion her i 24, og så 2 år efter, hvis der ikke er nogen forsinkelser. Det ser vi jo tit, der er udfordringer og forsinkelser, men med det der vil de også være i stand til at kunne producere om 2 til 3 års tid. Så det de 5, jeg kører med lige nu. Altså jeg har ikke flere Explorers tilbage, for eksempel. Dem har jeg skilt mig med, fordi jeg synes, det var lidt for lotto-kupon. Altså der er risiko nok i de aktier, jeg har forvejen med developers. Stærk portefølje. Og for min eget vedkommende, så har jeg gjort lidt i stil med Jonas. Jeg har også skåret fra og konsolideret min portefølje, som på nuværende tidspunkt består af Global Atomic, og Bannerman og Deep Yellow og Baseload. Jeg har stadigvæk en lille risiko i en Explorer, som jeg tror stadigvæk kan noget. Og jeg har gået meget Afrika af den grund, at jeg tror på det der værdien, den ligger på den lange bane, fordi at der er en aktiegevinst, eller der er en kursgevinst, fordi de kommer helt automatisk til at stige, men jeg tror også rigtig meget på, at det der opkøben, de kommer til at ske de næste par år. Så jeg vil gerne være en del af det der, af det køb, der sker, når de bliver taget ud til forhåbentlig en høj kurs. Og det er mit bet. Og så min anden største position, det er faktisk en kulaktie, hvor jeg lige er taget på eventyr nu her i et opkøb, som muligvis er på vej derover. Og det er en, der hedder Colonial Coal, men den kommer jeg lige med at skrive på i en anden sammenhæng. Men det ser rigtig spændende ud. Så, men ja, men drenge, vi kan jo i fællesskab blive enige om, at uanset hvad man investerer i uran, så skal man lige huske på, at jeg plejer i hvert fald selv at sige det der med, at man skal være klar til at tabe 50% for at vinde nogle 100, hvor jeg lige vil sige, fordi at hvis man køber ind nu, du kan lige så godt tabe 20-30% over de næste 14 dage. Altså, det er så volatilt det her, at det er endgamet i slutningen af 24-25, hvornår man nu tror det er, man skal kigge efter, og så måske, man skal i hvert fald passe på med at handle ind og ud. Det er der ikke nogen af os 3, der gør. Vi følger det ret tæt, men man skal være dygtig til det, hvis man tør at tage de chancer. Fordi de lever godt nok sit eget liv nogle gange. Og vi to Kasper i hvert fald, og det har vi også tit bandet over det der med, at de australske aktier, hvorfor fanden agerer de ikke på bagkant af gode stigninger i USA altså, og Canada? Altså, det er ikke så svært at blive klog på nogle gange. Så det er oppe i helikopteren at følge med. Ja, der er jo to primære markeder. Det er jo i USA, og så er det den australske børs. Og det er jo, man skulle mene, at de hænger sammen, når der kommer gode nyheder, men vi har bare set gentagne gange, at det er fuldstændig. Altså den ene af USA kan gå op, og Australien kan gå ned, når der på samme dag, når der kommer gode eller dårlige nyheder. Så det er fuldstændig uforudsigeligt. Ja, lige præcis. Og vi smider den her udsendelse ud her om et par dage. Husk nu, når I læser eller når I hører den her, at der muligvis er gang i en rebalancering derude, så det kan være, der sker lidt på aktiekurserne lige præcis i den her periode. Om det er op eller ned, who knows. Men smid et like eller en kommentar til det her, hvis I vil høre mere af det, så vurderer vi, om vi skal bruge tiden på det, fordi at, om ikke andet, så er det hyggeligt. Drenge, i hvert fald godt at se jer igen, og knæk og bræk med aktienækker. Så snakkes vi. Det gør vi. Hej. Hej.